godt at komme til sådan noget og snakke om det. Fordi det, jeg ikke kan snakke om derhjemme, kan jeg komme ned med her, og folk lytter. Det er der, jeg godt kan lide. At være til sådan en dialogmøde er, altså, der er nogen, der synes, det er dejligt. For jeg synes for eksempel, at jeg kan godt lide at være til et dialogmøde, fordi hvis man har et problem med et eller andet, og man rigtig ikke, hvad man skal gøre, hvad man skal tage, så kunne man sådan tage med til sådan et møde, og med sådan en unge, og sådan stille det spørgsmål, og så prøve at få svar på det spørgsmål, så man ikke sådan er helt i tvivl, og man bare går helt i stå. Så er der altså også andre, der har det samme problem. Så det er godt sådan dejligt. Jeg hører andre fortælle om deres historier og det, de har oplevet, deres intriger, eller hvad hedder det? Intriger. Ja, intriger. Så lærer man lidt af det, fordi at det kan jo også være, at man har nogle problemer derhjemme eller på skolen, så man ikke tør snakke om med andre. Og så hjælper det jo rigtig meget, at man hører andres problemer og hvordan de har gjort. Så får du også et indblik om, hvordan andre unge og hvordan andre mennesker, du lever sammen med, har det. Så det er vældig godt.